Hej alle sammen og velkommen tilbage til William Gaming og velkommen til Roblox. I dag skal vi gætte logoet. Og det er simpelthen YouTube det her. Det kan jeg lige så godt regne ud. Det er McDonald's. McD. Det er McDonald's, det er Apple, fordi jeg ved jo, jeg har jo selv en iPhone her, så det er mig. Apple, det er Netflix, fordi det har jeg kendt siden jeg var 4 år gammel. Det er Minecraft, det ved jeg, det kender jeg virkelig godt. Skal vi have en IKEA-blæ på? Sorry. Whatever. Det er Nike. Det er Barbie. What? Det er Barbie. Det er faktisk ret irriterende, at de spærrer. Det er Pepsi. Det kan de så godt regne. Men ja, det går bare ud på, at man skal regne uendelige logoer ud af mig. Er det ikke medium? Det er Mickey Mouse. Det er TikTok. Det ved jeg. Og nu ved jeg allerede, der kommer sådan Twitter, Volvo og Nutella og Twitter og Batman. Det er det der værste nogensinde. Altså Android. Fucking. Det er for Pig Night. F-O-R-T. Det kan jeg slet ikke gætte. Ej. Hvad er det for logo, altså? Hvad med det? Nej. Er det nikker? Ej, den er altså svær. Vi skipper bare en stage, ikke? Vi skipper den der blev lidt for svær. What? Det er jo bare spild på Roblox. Det er jo spild på. Det er bare et eller andet med, at den stjæler bare Roblox. Det ved jeg ikke, hvad er. Det ved jeg ikke, hvad er logo af det. Altså. Ford. Det er ikke en Ford, det er ikke Ford. Forrig. Jeg ved ikke, hvad det er. Hold kæft, hvor er det svært, altså. Så den skipper bare, den tager bare Roblox hver dag. Force. Jeg ved ikke, hvad det giver.
Page. Det ved jeg ikke, hvad er. Face ID, nej. Hvad er det for logo? Ja, gud nej. Fant. Fire, Free Fire, FNAF, Gud, hvordan kan de komme igennem? Det ved jeg ikke, hvad er. Det at spille det. Hold da op med nice, sådan der. Okay, sådan der. FNAF, Twitter, vi kommer videre nu. Twitter. Batman. Volvo. Det er Volvo. Playtime. Det er Ray. Both. Nutella. Dominos. Tak, Google. Google. Det er det, jeg sidder og spiller nu. Roblox. Xbox. Xbox. Mercedes. Ja, tak guys. Hjælp os lige, drenge. Okay, nu har vi nogle hjælpere, der faktisk godt kan hjælpe os lidt mere for at komme i vejen. Coca-Cola, let's go. Det er PlayStation. Get det der, det er PlayStation. Den dumme chat. Mr. Beast. Det er Mr. Beast. Mr. Beast. Taco Bell. Det er Taco Bell. Sprite. Marvel. Noran. Instagram, yes. HP. Harpix. Burger King. Audi.
Windows. Skraldemand Gaming. Puma. Scary teacher. Ford Mustang Gaming. Astra Gaming. Superman. Barcelona. Real Madrid. Monster Energy. Monster. Ice Cream. Men ja. Men jeg tænker at nu har vi også gættet rigtig mange logoer nok nu. Tusind tak fordi at I gad at se med i den her video. Kunne I godt tænke jer at se mere Roblox, så husk at smide like på videoen. Vi ses i min næste video, og vi ses i min næste video. Kan I have det godt? Adios.